Goddag her. Hvorfor er du på event? Det er for at møde Gud. Okay. Er du kommet i dag? Nej, jeg har bare lige så over mig her første møde her, så. Så falder der sprænden ned, ved du godt det? Ja, den er ikke god. Så er det godt, at jeg kan møde op til smågruppe, jo. Hej Victor. Jeg står her, fordi jeg gerne høre dig, hvorfor du er taget på event. Fællesskabet, helt klart. Okay, og er du Sydvestlands? Nej, det er selvfølgelig. Det vil klare meget. Så er det jo Bente Bent, du har som stander. Det er det, ja. Er det en god forstander? Nej, en pisfed. Altså på sådan en ikke særlig tyk måde? Nej, han buff. Det er løgn. Hvorfor er du taget på event? Jamen det er fordi der er et fantastisk fællesskab. Der er masser af venner og møde Gud. Har du så mødt Gud? Nej, men der er stadig et par dage endnu. Hvordan kommer du til at møde Gud, håber du? Måske en lovsang, nogle af seminarerne. Ha' et dejligt event. Ja, tak lige måde. Hvorfor er du taget på event? Fordi det gjorde mange på efterskolen, og det er fedt. Hvad er fedt? Det er hyggeligt, hvor nogle gode snakke og høre. Små gruppelederne er de bedste. Ja, der er nogle gode taler, og det er hyggeligt. Lovsang, det er fedt. Goddag. Hvorfor er du taget på event? Fordi at det var fedt. Er det første gang, du er på event? Ja. Synes du indtil videre? Det er rigtig godt. Hvad er godt? Alt. Kan du uddybe det? Hvad? Smågrupperne. Hvis nu du skulle svare selv, hvad er så det bedste? Jamen også det, ja. Okay. Goddag her. Hvorfor ødelægger du din tallerken? Det er fordi, det er så hyggeligt. Det er, når man gider sig, så er det godt at have noget at lave. Hvad er det bedste ved at være på event? Det er alle de mennesker, man lærer at kende. Har du lært nogle nye mennesker at kende på event? Ja. Okay. Det er godt. Ja. Yeah. Så må du have en dejlig dag. Nu er ikke noget med at ødelægge nogle ting, vel? Goddag her, Plauborg. Hej. Jeg står her og spørger dig, hvorfor er du på event? Det er med efterskolen og sådan noget. Okay, er det godt at være på event? Ja, det er virkelig en succes. Hvad er det, der er godt ved at være på event? Møderne og smågrupper og så videre. Okay, hvilken smågruppe er du i? Christoffers, den hedder 29. 29, er det så en, hvor I kun er fra jeres efterskole? Vi er fire drenge fra vores efterskole, og så er vi nogle piger fra en anden efterskole. Det er jo vildt dejligt. Hvad synes du om møderne indtil videre? Det er virkelig godt. Hvad har det været det bedste? Jeg synes, den dag var rigtig god. Du må have en fortsat dejlig frokost. Jo, tak. Hvorfor synes du, det er dejligt at være deltager på event? Hvad? Er du ikke deltager på event? Nej. Du ikke er sådan en deltager? Det er jeg ikke. Men jeg spiller her. Er dit klaver lavet af laks? Nej. Hvad er det så lavet af? Alle de sorte tangenter, de stemmer ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er lavet af, men ikke laks. Hvad ville du ønske, det var lavet af? Slik. Jeg skulle sige slik. Kan du ikke sige noget selv? Jo. Ja. Jo. Undskyld, jeg er også et tykker. Du har altid i verden. Man må ikke pege og slik med en gaffel. Det er utroligt farligt. Det var en stor mundfuld, du fik ind, hva'? Du har ikke nogen tænder, eller hvad? Nej. Nå, goddag. Hvorfor har du taget på event? Fordi jeg hørte, det var fedt. Så det er første år på event? Ja. Og har det været gode møder indtil videre? Ja, det synes jeg. Jeg har været godt ved møderne. Jeg ved ikke. Lær noget nyt. En god lovsang. Hvem synes du fra bandet er den pæneste? Det ved jeg ikke. Er der ikke nogen pæne i bandet? Nej. Ja, lovsangsbanen. Der gør I det altså ikke særlig godt. Goddag her. Goddag. Hvad hedder du? Rigtig. Hvorfor har du taget på event? Jeg kommer masser af folk, jeg kender. Er du kun sammen med folk, du kender? Ja. Kan du ikke lære nogle nye at kende? Jo. Hvem skal du lære at kende? Andre mennesker. Okay. Hvad har været det bedste ved event indtil videre? Folk, jeg kender. Er der en fra lovsangsbanen, der ser lidt bedre ud end de andre? Philip, han spiller trommer, han er mega lækker. Og på det, kan jeg høre? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Hvorfor kender du Philip? Fra KK. KK Live. Mm. Hvorfor har du taget på event? Fordi jeg synes, det var fedt, og så kom der mange med venner. Så du vil heller ikke lade nogen nye at kende? Jo, det vil gerne. Okay, det lyder dejligt. Hvad er det bedste ved event indtil videre? Jeg synes også bare sådan møderne. Lovsangen er ret fedt. Lovsangen var det bedste ved møderne? Nej, jo. Lidt det samme sådan. Okay. Vi skal bare lige udse os et offer. Hej. Hvorfor har du taget på event? Fordi jeg var her sidste år, og jeg var mega fedt. Okay, hvad var det, der var godt ved at være på event? Fællesskabet. Den måde, man fik fortalt om Gud på. Okay, så du tror på Gud? Ja. Hvor længe har du gjort det? Sådan hele mit liv, men at det er først sådan begyndt rigtigt at være noget, siden jeg blev konfirmeret. Det lyder virkelig, virkelig dejligt. Hvad har været det bedste ved møderne indtil videre? Jeg tror, det er den måde, de tør at dele deres oplevelser kring Jesus på. Er der en fra lovsangsbanen, som ser lidt sødere ud end de andre? Hende helt ude til venstre. Nej, det må være højre. Hun virker virkelig flink. Trine. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Men der er ikke nogen drenge, der ser pæne ud. Fra lovsangsbanen? Ja. Nej. Er der nogen, som ikke er fra lovsangsbanen, der ser pæne ud? Altså, sikkert, men altså... Det er ikke noget, vi bruger en masse tid på. Nej. Så er det hermed dokumenteret, at på event, der scorer man ikke. Goddag, hvorfor er du taget på event? Det er jo fordi, at det er fedt. Har du mad i munden? Meget. Må man gerne tale med mad i munden? Ja. Til din mor det? Ja. Jeg kender din mor, det siger hun ikke. Sikker. Nej. Hvorfor er du her? Det er fordi, at event, det er et fedt sted at være. Jeg har været her de sidste, lige sammen med 14 år, så det er bare, det er en tradition. Fedt. Hvad er din rolle på event? Jeg er lidt smågruppeleder, jeg er lidt med til at sætte noget op, lidt over det hele. Jeg har ikke nogen bestemt rolle. Det er mange steder. Og ingen steder. Ja, det kan man sige, det kan man godt sige, det kan man godt sige. Ved du hvad, jeg vil gerne ønske dig en formidabel weekend. Tak i lige måde. Tak skal I have. Goddag her. Jeg har bare tænkt på, om der er nogle søde i lovsangsbandet, sådan, hvor du sådan tænker, hende der,
Hun er sød. Det er altid godt med lidt ekstra at kigge på sådan. Men det er også sådan lidt en fare, ikke? Fordi når man singer, sådan står og lovsynger, så er det sådan lidt... det er ikke så godt. Det tager ligesom fokus væk fra Gud. Og luk øjnene til lovsang, det... Altså, så når du kigger på, lad os sige, Solvej, lukker du så øjnene meget ved Solvej? Ja, ekstra meget ved Solvej. Okay, jamen det forstår jeg godt. Det forstår jeg godt. Så det her med bevis, Solvej, hun burde ikke være der, fordi hun ser simpelthen for godt ud. Er du enig? Ja, helt enig. Du må gerne være der, selvfølgelig.